Det kan bare ikke blive ligesom i gamle dage. Så det skal jo blive bedre der, Lenny. Ellers så forsvinder det her venskab jo. Jeg kan mærke, at jeg er pisse irriteret på ham. Altså, jeg har det som om, jeg skulle slå op med en kæreste. På en eller anden fucking underlig måde. Jeg ved ikke, om det er en rigtig beslutning eller forkert beslutning. Der er jo ikke rigtig nogen beslutning her. Men jeg føler også bare, at hvis vores venskab skal videre på en eller anden måde, eller kunne reddes, så bliver vi nødt til at snakke om de her ting, for det er jo bare et bære, der bare er blevet fyldt mere og mere vand i, og det er fuldstændig eksploderet, det her. Jeg kan mærke, at jeg er pisse irriteret på ham. Jeg mødte Lenny 4 år siden på Paradise Hotel. Og jamen, vi havde det for fedt. Altså, vi blev rigtig gode venner, rigtig hurtigt, best pals. Og vores venskab blev sådan ved herhjemme også. Men vi har også glædet meget for hinanden her på det sidste. Jeg tror, at vi havde en fælles idé om, hvordan man levede et liv på den fedeste måde. At han levede også lidt på den der levitant der gang. Den filosofi kunne jeg rigtig godt lide. Så det kan være pissefarligt at være to mennesker, der har den filosofi. Lad os bare sige det sammen. Vi skal også hygge. Jeg har da savnet ham. Det er rigtig lang tid siden, vi har set den anden, siden han brændte mig af på min fødselsdag. Så nu håber jeg, at vi får en god samtale ud af det. Du kan se, hvad jeg har købt på fryseren, ikke? Hvad har du købt? Tuborg på flaske. Jamen, jeg kan jo altid drikke en Tuborg. Spørgsmålet, om du kan. Jeg kan godt drikke en. Det kan du godt. Jeg skal bare en Tuborg. Nej, men det har jo sejlet for mig, det ved man. Det har jo været helt sindssygt. Hvad er det, du vil? Altså, vil du gerne os to? Ja, selvfølgelig vil det. Det ved du også godt. Ja, det ved jeg også godt. Ja, ja. Jeg har også brug for at høre det. For vi snakker jo ikke så tit om, hvordan vi egentlig har det. Men at snakke om følelser, det er bare noget, der bliver svært. Det er noget, der skal inkorporeres i en meget tidlig alder. Ellers er det næsten umuligt. Og jeg kender Lenny rigtig godt. Jeg ved, han godt kan lide at joke, hvis der kommer for tæt på ham. Så det bliver sgu svært at få et dybt ord ind, men jeg håber, at vi kan sætte noget gang i ham. Så når jeg kan se dig i et stykke tid, så lige snart jeg ser dig, så tænker jeg, at vi skal lige have en lille bajer. Ja, det ved jeg godt. Det er også farligt, for sådan har jeg det også med dig. Jeg har lyst til en bajer lige nu. Kan vi styre det? Ja, det kan vi sagtens. Ja, ja. Jeg kan godt styre det. Bare lige husk på, hvem det var, der nævnte, at vi skulle have noget nu, ikke? Ej, det smager godt, det. Sindssygt smager godt. Ja. Du sagde på et tidspunkt sådan der, at det var godt lige med en pause. Ja. For hinanden. Jamen, det tror jeg også, jeg har brug for. Du skulle lige slappe lidt af. Det tror jeg også, jeg har brug for. Det kan bare ikke blive ligesom i gamle dage. Nej. Der har jo, altså, det har været for vildt. Det har været alt for vildt. Jeg tror bare ikke, at mit liv kan klare alt de fester farver mere. Det har jeg bare ikke tid til. Og hvis han har lyst til at feste hele sin weekend væk, så bliver der jo bare ikke tid til mig. Så skal vi finde nogle dage, hvor vi ikke tager ud og drikker og sådan noget der. Det tror jeg er meget bedre for vores venskab. Jeg spejler mig jo sindssygt meget i dig, og det er jo derfor, det er så svært stadigvæk at være sådan så tæt på dig hele tiden, fordi at jeg ser mit gamle jeg i dig. Så det skal jo blive bedre, det her, Lenny. Ellers så forsvinder det her venskab jo. Ja, det bliver også bedre. Jeg kan måske godt lide at åbne lidt mere op, end han kan. Fordi jeg er lidt mere trænet i det nu. Det er nok godt, jeg skal bare have det. Vi giver vores venskab et skud til, ikke? Ja, et skud mere. Det bliver godt skud. Jeg er simpelthen lige glad, han er. Han ved godt, han ikke kommer til at holde noget som helst. Jeg ved godt, det sidste gang, vi sagde hinanden. Ej, hold din kæft. Jamen så kæmpe lidt. Er det mig, der skal kæmpe for kærligheden? Er det mig, der skal kæmpe for kærligheden hele tiden? Hold bajer og alt muligt. Jamen Lenny, jeg kan ikke købes for det der mere. For bajer? Det handler om, hvad du giver mig indenfra. Ja, bajer kan man godt give. Jeg skal snart være far og sådan noget. Jeg vil gerne have en del af Vilmers liv også. Og det kræver jo bare, at det bliver den Lenny, jeg kender, når han er stille og rolig. Det er den Lenny, jeg vil have til Vilmer. Jeg vil jo gerne have, at du bliver en del af Vilmers liv. Ja, også. Det er bare, jeg har bare... Men tror du kan det? Ja. Ja, selvfølgelig. Jeg skal nok være der, men det er bare... Du bliver en stor del af Vilmers liv. Ja, ja. Det er altså noget med, at du skal passe ham og... Det vil jeg også gerne være. Og det tror jeg er uundgåeligt. Og det ved jeg, Simone vil også gerne have, at du bliver en stor del. Tror jeg også, han synes det er svært, at jeg begynder gerne at snakke om nogle ting, der har været lidt svære. Så jeg også kan forstå ham bedre, ikke? For det skulle nemt nok at snakke om det, når man er stiv. Det skulle svære lidt at nå sig sammen, når man er ædru. Tror han lige nu, han ved, at jeg har været i Afghanistan, og jeg tror ikke, han ved, hvor slemt det har været. Det tror jeg ikke, der er rigtig nogen mennesker, der ved. Så hvis du vil høre meget mere på mig og min historie, ja, min stemme lige ude i dine ører, så skal du bare klikke lige her. Tag din mus, kør langsomt op, klik, kør lige ind i dine ører, så kan du høre det.
Du kan gå i skoven. Du kan nyde det der. Du kan ligge derhjemme på sofaen. Ja, du kan endda høre den med din mormor, hvis du har lyst.